Hej, jeg hedder Karen Marie. Jeg har lovet mig sej, at jeg vil vise dig, hvordan du kan lave sådan en fin julestjerne her. Du kan lave den ud af papiret, som du finder inde i midten af magasinet. Normalt er jeg sådan en, der laver rigtig meget broderidesign, men i dag skal vi altså lave juleklip. Når nu du skal i gang med at lave stjernen her, så har du brug for lidt værktøj, som du skal line op, inden du går i gang. Du har brug for en lineal, du har brug for en saks, du har brug for et falseben som det her. Det skal vi bruge, når vi skal lave foldelinjerne. Du har brug for noget lim, en strikkepind, som jeg forklarer dig senere, hvad du skal bruge til, en blyant og lidt garn. Så har du selvfølgelig også brug for skabelonen, og du har brug for papiret, som du alt sammen finder inde i bladet. Men nu er du simpelthen klar til at lave stjernen. Nu skal du klippe din skabelon ud, som du har fundet inde i magasinet. Det er vigtigt, at du klipper den sådan ret præcist ud. Og faktisk så kan du lime din skabelon op på noget karton, hvis du synes, den ikke er helt så stabil, som du kunne tænke dig, som jeg har gjort her. Nu skal du i gang med at tegne skabelonerne over på papiret, som vi skal lave stjernen af. Det her det er bagsiden. Jeg har valgt det her pink, og på bagsiden er der den her leopard. Nu tager du den store skabelon, og så tegner du hele vejen rundt langs kanten. Og det er vigtigt, at du holder rigtig godt fast, fordi vi vil gerne have, at det her det bliver ret præcist, så alle dine 5 spidser på stjernen bliver lige store. Det er svært at se, når jeg fjerner den her, jeg rent faktisk har tegnet, men jeg har tegnet omridset her. Det næste, du så skal gøre, det er, at du skal tage den lille skabelon, den skal du placere, så den rammer spidsen her. Så det, vi får frem, det er de her foldelinjer, det er dem, vi tegner ind nu, altså alle kanterne her rundt på vores skabelon. Så den får du placeret, så den ligger præcis nede på spidsen. Og så tegner du linjerne rundt her, langs kanten af den lille skabelon. Og igen er det vigtigt, at du holder den godt fast, så den ikke skøjter rundt, mens du tegner dine streger op. Sådan. Nu har du så lavet sådan en her, så den skal jo klippes ud. Og det gør du jo helt, ligesom du gjorde med skabelonen. Klipper ud langs med kanten. Det kan være en meget god idé sådan lige at klippe noget af det overskydende papir af, for det kan være sådan lidt svært at styre saksen, hvis man har alt for meget papir at sidde og fedt rundt med. Og sådan laver du faktisk 5 af de her former. Så er du klar til, at du skal i gang med at lave foldelinjer. Så den her teknik gentager du lige 5 gange. Nu skal vi i gang med at lave alle de her linjer, som kører ned igennem vores stjernespids, og vi skal lave de linjer, der ligesom er foldet herude i kanten. Og det gør vi med falsebenet. Hvis du kigger på skabelonen, så vil det sige, at de linjer, vi skal køre med falsebenet, det er dem her ude i kanten, hvor vi ligesom kan få et lille ombuk, som vi kan lime efter, og så er det de her linjer. Det kan være en lille smule svært at se, når jeg gør det, men du har jo dine blyantstreger på dit papir, så du kører sådan her med falsebenet. Og når nu du skal lave de her linjer, som er ned igennem formen, der er det vigtigt, at du ligesom rammer spidsen her, og spidsen her. Alle de her 3 linjer mødes jo nede i spidsen her. Så det du skal ligesom kigge efter, det er, at du rammer hernede i spidsen, og så de her 3 hak. Og det gør du simpelthen med linealen, for den har vi jo ikke tegnet op, den her linje. Så du lægger din lineal sådan helt præcis, så du kan se, at den er jo nede i spidsen her. Og så kører du med falsebenet op og ned. Nu har du så nogle gode foldelinjer, sådan så når vi vender dem om, så kan du se, måske,
at her er en linje, du kan folde efter. Nu skal vi til at folde, og vi har jo lige falset vores foldelinjer, så du starter med at folde kanten, og du har sådan nogle små ombuk her, som du kan folde efter. Selvom du har dem, så skal du lige være opmærksom på, at du ligesom at de to sider mødes ude i spidsen. Så du folder først hele kanten, og nu skal du bruge falsebenet igen, fordi så kan vi lige glatte vores foldelinjer her lidt, så vi er sikre på, at de er skarpe og fine. Sådan der. Så folder vi ud, fordi nu skal vi folde de lange linjer ned igennem stjernen, eller stjernespidsen. Og du holder øje med, ud over din foldelinje, at du møder spidsen herude. Og så bruger du igen falsebenet. Og du skal ligesom, kan du se, jeg lægger den helt fladt sådan her ned, fordi hvis du gør lodret, så kan du komme til at ridse i papiret. Det vil vi jo helst ikke. Og det fortsætter du selvfølgelig med alle 5 stjernespidser. Så har du sådan nogle former her, og dem har du 5 af. Nu skal du have limet stjernespidserne sammen, så de kommer til at se sådan her ud. Og det gør vi sådan her. Vi har en lille en foldekant på den ene side, den ene langside, og der putter du lim på. Sådan der. Og så skal du ligesom have folden ind under. Sådan her. Det kan godt være sådan en lille smule tricky lige at få lirket den på plads. Men med den ene finger indenunder, og den anden udenpå. Og hvis det er lidt svært nede i spidsen, så er det her, vi skal bruge strikpinden. For du kan godt forestille dig, når den her strikkepind ligesom er inde i her, så kan jeg bruge mine fingre herude, og så kan jeg ligesom rette kanten til, så de sidder sådan helt præcist oven på hinanden. Limen kan også godt finde på at lige at sætte sig lidt udenpå. Der kan du bruge sådan en lille snas her af papiret, så kan du lige sådan køre det af, sådan her, så der ikke sidder sådan nogle basseklatter. Det gider vi ikke at have. Sådan der. Det gentager du jo så 5 gange. Hvis nu du vil have ophæng på din stjerne, så skal du lige på den sidste, der skal du lige have limet sådan en her inde i spidsen. Og det gør du sådan set fuldstændig på samme måde som før. Lige på her. Og så giver du lige en ekstra lille klat heroppe i spidsen. Og så lægger du den her med ind i. Og så folder du ligesom jeg gjorde før, Hosa. Så folder du fuldstændig som jeg gjorde før. Sådan der. Og så har du din snor limet med ind i din stjernespids. 5 stykker af dem har du brug for. Og så er du klar til at samle stjernen. Nu skal vi til at samle de 5 stjernespidser. Og der er det vigtigt, at du limer en side ad gangen, for det er jo sådan lidt præcisionsarbejde, vi er ude i her. Så du putter lim på foldelinjen, og så tager du den næste stjernespids, sådan her. Og først så går du ligesom ind i stjernen. Sørg for, at de her 2 foldeombuk, de ligesom er samlet herinde. Og så skal vi ud på ydersiden og tjekke. Passer de nu sammen i spidsen? Passer de nu sammen hernede? Og der er der som regel en lille smule justeringsarbejde. Men nu tror jeg næsten, den passer. Mens limen stadig er våd, kan du godt sådan forskyde dem lidt. Og det er derfor, det er en god idé ligesom kun at lave en af gangen, og så lade den tørre. For du kan godt forestille dig, at hvis vi laver dem alle sammen, så kører det jo rundt i et klud. Så nu er den sådan der, og du lader den tørre, før du tager den næste side. Nu skal vi have sat den sidste stjernespids på stjernen, så vi skal lime på ombukket her.
Og den er jo en lille bitte smule sværere, den her, at sætte på, fordi du ikke kan få dine hænder ind, eller dine fingre ind i stjernen. Men du må simpelthen lige holde den sådan her, mens den småtørrer, så du er sikker på, at den bliver siddende. Det tager kun et par minutter, og lige om lidt, så vil du kunne lægge den fra dig. Og så kan du fortsætte med at lime rundt på de andre sider, når denne her side er tør. For så er du sikker på, at dine spidser sidder fint inde i midten, så alle spidser mødes. Nu er din stjerne færdig, og du kan bruge den til et lille tableau, for eksempel, hvor du kan lægge den. Men vil du nu, i stedet for at have den til at hænge, så har jeg vist på et af de forrige trin, hvordan du laver det her ophæng. Så den mulighed har du også. God fornøjelse.